YouTube, og velkommen til den her video. Grunden til at starte så mærkeligt ud, det er fordi at jeg skulle lige spise noget pizza, og jeg vil sådan set lige vise hvor man spawner henne. I spawner her på den restaurant block, yay! Og så herovre. Det er sådan noget med marked lort. Ja. Og så her har vi kun for donators. Og her kan I så købe Gud, Hans. Altså I kan kun de her kids, hvis I købt noget. Hvis du har købt Kong, så kan du købe og hvis du har købt Gud, så kan du alle kisten. Og her er random box, den skal vi lige prøve lidt af. Yes! Bitches! Yes, man. Der fik vi lige noget godt. Jeg ved godt, jeg er ikke særlig god herinde, så det er ret godt for mig. Sorry. Ej, den er alligevel lort her. Jeg optager svin. Hej til UT. Sorry. Og som I kan se, jeg bruger en texture pack, den hedder vist Emerald Green TP eller sådan noget. I don't remember. For helvede. Der er meget vildt at skulle finde det her. Ja, og jeg er med i en fucking god. Det er et fucking godt team. Bastian. Og så Jonas FC. Og så, ja. Det er nok nogle af de bedste på serveren, tror jeg. Jeg ved det sgu ikke. I don't know. Men nu får vi sgu lige kill her. Kom her, din lord. What the fuck? Ej, ja, nu dømmer jeg ikke godt, dømmer jeg. Fordi nu dør jeg bare. Ja. Der er også en i Diamond. Og hvis I... Jeg kan allerede sige det nu. Den hedder spil.rainypvp.dk tror jeg det er, fordi det er en dansk server. Du er lige kommet med på en recording, dude. No. Fucking bøsselort. Nå. Han gad sgu desværre ikke at teame med os. Bare fordi jeg dør så meget. Jeg ved sgu da ikke hvorfor. Bare fordi jeg sidder og spiser pizza. Ja, jeg skulle bare ikke gøre noget. Jeg er lige gået og flække nogle flere. Se der. Så giver jeg gik like. Hvis jeg kan finde ud af at tale. Så giver jeg gik like. Og sub. Så kommer der flere videoer.
KS. Der kan I se min stats. Det er det bedste, mand. Når jeg optager, så kører min computer meget bedre, end den gør nu. Jeg ved sgu ikke lige hvorfor. Nej, det kan jeg sgu ikke. Men så er det fordi, hvis det lagger for jer. What the fuck? Okay, jeg prøver lige at gøre noget i indstillinger. Chunks lidt down. Så for lag. Så undskyld for lag. Det må I lige undskylde. Hvad kan jeg vise? Hvad kan jeg vise mere? Så jeg har det her i min ender chest. Det er så det eneste. Og jeg har lavet gold for min ven. Nej, det gjorde jeg ikke. Det var inde på den anden server. Det synes det var det. Jeg kan også lige vise mine penge. Det er ikke så meget, men det er jo bedre end ingen penge. Godt. Jeg ved godt, den her den ikke bliver til så meget. Men jeg vil prøve at lave flere videoer. Det er bare fordi, altså som sagt, jeg skal konfirmeres om 3 uger. Jeg har lige haft fødselsdag. Så det er derfor. Og jeg kan vist snart med kongen. Ja, snart. Og så kids. Og det er bare det samme. Men jeg håber I vil like, subscribe for mere godt sproget, Mathias. Like, og nu siger jeg det igen. Like og subscribe. Det vil gøre mig rigtig glad. Det får mig lyst til at lave flere videoer. Jeg ved godt, det her det ikke bliver til sådan meget PvP-server. Men jeg siger lige penge igen. Spil.rainypvp.dk. Altså .com eller .org eller jeg tror det er .dk. Men jeg vil også lige lave en ny video her, hvor jeg taler mere. Så ja, jeg vil bare sige, vi ses og have det godt, som I ser ud.